Vi skal ikke hjælpe dem mere, vel? Folk skal nok komme til at forstå, hvad det er, vi gør. Er du så sikker på det? Du er så godt sikker på, at det hele nok skal gå. Det ved jeg ikke, om jeg er. Så hvorfor de løfter? Jesus! Jakob! Hallo! Hallo!